Og kampen er startet. Og her ser vi, hvordan man laver en ordentlig tackling. Man kan se, at spillerne i den grønne trøje har jo glemt at sætte håret, så er det jo ekstra svært. Ja, bolden er vist ude der. Der er indkast til grøn. Ja. Og hun tager et hurtigt indkast. Ja, og Freja når den først. Freja er faktisk den hurtigste. Og nu ser vi, det er mand mod mand, eller kan man sige hund mod pige. Jeg ved ikke, om der er noget dommer, når man bider i bolden. Jeg ved ikke... Der er frispark til grøn for at bide i bolden. Der var pote på. Nå, vi tager et hurtigt frispark. Der var... Ja, og vi er klar. Og vi dækker op. Manden er ude af billedet. Hunden er ude af billedet. Kan man lige prøve at se, hvordan man laver målmandstræning med hunden her? Målmanden sætter sig tålmodigt, og grøn tager bolden op. Nå, bolden skal jo nok op og flyve, så der var ude der. Jeg ved ikke, om vi kan sætte målmanden endnu en gang. Og så prøve at kaste til målmanden. Kaste. Ja. Vi har målmandstræning. Sådan, ja. Og vi nikker tilbage til grøn. Og kan vi lige tage den en gang til? Ja, sådan. Og det er en fantastisk redning. Der er faktisk ikke nogen, der kan det bedre. Og så tager vi bolden. Freja, tag bolden. Tackle den grønne spiller. Ja, så tager vi den. Tag bolden. Sådan. Sådan. Det er fantastisk.